det oddsen? 1 minut og 31 GB. Jeg har arbejdet med og jeg rigtig fint ud. Vi kan gøre det der. Og der er en nakke. Rigtig fint. 1 minute. Kom op. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Værsgo, kom op. 30 seconds. 20. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Official top. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 20. 25, 26, 27, 28, 29, 30. Start cancelled. Så flytterne er det 2 minutter. Superflotterne, der 32 er lige her. Når vi begynder at snakke lidt og sådan noget, når tekst eller et eller andet, når vi begynder at... Ja, Rigtig flot. 2,55. 3 minutter her. det 3,20 her. Ned med armen igen, der er på fint.
Det er flot, Annette. $3,40 nu. $3,50. Jeg har klemt til på mig, det er rigtig fint. Super, 4 minutter her. Jeg har set din hånd, skal vi ikke tage den ned igen? Tak for det. Super fint. Yes, ned med den igen. Og så bare lægge helt stille og roligt. Yes, vi har 4 minutter og 15 sekunder nu. Og et OK-tegn med din højre hånd. Rigtig fint. Bare tage hånden ned og lægge på bunden. Rigtig godt. Du ligger lige, hvor du skal, og giv mig lige et klem med din arm. Lad være at komme op på knæ, det tror desværre lidt endnu. Det er for tidligt. 34 her. Super fint. Et OK med den højre. Rigtig godt. Og ned med den højre igen. Sådan der, ja. Super flot, den er det 44 nu. Og et OK med den højre, og et klem med den venstre. Rigtig godt. Bare læg den højre ned på bunden. Super fint. 4 minutter og 50 sekunder her. Du skal begynde at forberede dig på overfladeprotokollen ind i hovedet. Bare giv slip på mig her, det er rigtig fint. OK-tegn. Det er fint, du skal ikke længere op, du skal bare ind på knæene her. Vi har rundet de 5 nu. Og et OK-tegn med den højre. Ja tak, 5.05. Stille og roligt op på knæene, Annette. Tænk overfladeprotokollen ind i hovedet. 5.10. Super fint. Husk, når du kommer op, så skal vi have brillerne af, og vi skal have næseklippen af, og så skal vi have et OK-tegn. Så skal du op, Annette. Så skal vi op. Tak. Hug. Og hug igen. Hug igen. Hug igen. Næseklippen. Brillerne. OK-tegn. Okay. Og hug igen. Fy for satan. Ja, det var sgu nok ikke glad længere, men det var rigtig fint. Øj, der er niver. Jeg har ikke rigtig tiden, men jeg tror, det er snart 5-20 stykker. Det var en pp. Det glemte at stoppe ud. Og det er lige meget. Ej. Vent lidt, lige ikke falde. Ikke falde og blive for hovedet under vand. Vi skal lige have et kort med hjemme. For meget overskud. Annette Ottsen, 25, hvidt kort.